bare. Så kan jeg sælge dem. Nu har vi en fast travel station. Det er ikke skidt. Nej. Det er ikke skidt. Nå. No. Ja, don't worry. Ja, ja, det kommer et stort monster flyvende lige om lidt. Nå, døde jeg. Allerede? Jeg fik kastet den der i hovedet. Det er jo galt. Ja, ja. Åh ja, den der. Så lad dog være, ja. Hvor er den? Hvor er den? Hvor er den? Det er de der, der healer. Okay, skyd dem der, så nakker jeg ham. Okay. Jeg prøver. Oh god, han regenererer alt for hurtigt skjold. Ah, jeg er snart færdig. Launcher! Do something! Ah. Oh. Jeg er alt for lidt skud. Han laver de der flyve dem så. Nej. Lad dog være. Skyd på ham! Skyd på ham! Oj, det skader godt det her. Oh god. Åh, oh, ja for helvede. Dø! Med min death trap ting. Den bliver så meget slagtet, gør den. Ja, den gør. Hvad laver du? Du må ikke dø. Jeg er 7 HP alene lige nu. Og ingen skud. Nej! Nej! God damn it. Nå. Wow. Wow. Vi har ham næsten. Nøj. Så rammer jeg. Oh god. Nej! Åh, oh, shit. Hold da liv! Jeg holder... Jeg har den lidt endnu. Åh, oh, nej. Om no. Sådan der. Så bare afsted. Jeg vil gerne have noget mere, så flere skud. Men er snart død. Det er han virkelig. Jeg har ikke lang tid endnu. Vi nåede virkelig ikke så langt på den sidste. Nej. Galt, vi døde mange gange. I don't care! Jeg står bare her, så. Ja, yeah, vi fik ham! Yeah. Vi kan ikke skyde ham. Ja, okay, sådan der. Oh. Once you bring it back here, we may not have found the vault key, but at least Sanctuary will be safe a little longer. Oh god, den var tæt på den der. Wow. Jeg ved det. Champagne, cheers, high five, snow clap. You got the damn power cord. Jeg stod bare sådan helt op af ham. Oh.
big boy pants because things are gonna get really, really bad for you ball touchers. Sorry about the bad intel, everybody. I really thought the Valky would be on that train. I'll make it up to you all later. Next time I'm in sanctuary, the beers are on me. What's next, bro, Wayne? Wayne! Oh god, man. Så er alle flere skud. Dejligt. Han var ikke sjov. Næh, og så havde han ikke engang en Valky. Det ville også være nederen, hvis spillet er lavet at slutte der. Think Jerry. Oh yeah. Here we come. Uff, den ser badass ud, den der. Ja, yeah, måske. Nej. Wilhelm nearly defeated the other Vault Hunters a couple of years ago. Den her var... Det er godt, du styrer på det her. Men det har jeg heller ikke. Jeg tager bare den mission, der her. Nå, jeg køber noget og sælger lidt. Yes. Skal du have en 152 i skadesniper? Wanna break some stuff? A gang of low lives is out prospecting for Iridium. Den er faktisk pæn badass. Pæn badass. Den øverste. Jeg skulle næsten overveje det. Hvordan ser jeg for den aldrig brugt? 81, 65. Nej, gider ikke at købe våben. Det går altid galt. Ja, man fælder altid nogle meget bedre bagefter selv. Aha. Og så har man brugt de penge, som man alligevel kunne have brugt sjovt i en eller anden spilforretning. Kan man sige, som Maxis. Vores yndlingssted. Ja. Hvad skal vi... jeg synes, skal vi tage story mission færdig, eller skal vi gå videre? Jeg synes lige, vi kunne tage den anden, og så... Så sætter jeg lige den story mission på. Nå, ja, jeg tror bare, det er den her. Så tager bare den her, altså. Hende? Nej, det er den her. Shotgun max ammo, okay. Hvad fik vi? Shotgun max ammo, artifact. Fight for your lifetime. Den er lort. Den der. Jeg har fået badass. Du skal lige komme herop. Skal vi? Vi skal lige springe i luften. Skal vi lige springe? Jeg ved ikke, hvad der sker. Der står bare, alle skal være. Sker der et eller andet? Ja, der går noget op der. Jamen det plejer altid at gå op der. Åh, for helvede! Nu kommer der. Nå, vi skal ind i byen. Det var sgu... Nå, så fedt det der. Det ser da meget fedt ud, egentlig. Ja, at der bliver skudt op på månen af. Og noget på os. Ja. De der stråler der. Åh, galt, mand. Åh, de skader. Nu er det ikke sjovt. Åh. Nej, det er eksploderet. Nej. Ej, ja, de råber. Og skriger alt muligt. Fuck, hvor check fedt, chill pill, man. Det er da mega fedt, det her. Nu sker der et eller andet. Nu sker der et eller andet. Der. Vi skal herovre. Jeg synes, det er mega fedt, når der er folk, der eksploderer. Det lyder mega awesome. Ja. Der. Hvad er han af?
Til. Det ved jeg godt. Åh oh, nej. Hvad skal du nu? Jeg har det. Hvad skal du dernede? Vi skal herned og hente et eller andet. Er det der? Finder vi jo lige med det. Er det sådan en rumskib ting? Hvad med ham? Han sidder bare fast, og vi gør ikke noget. What the fuck? Han er ikke død, jeg skyder ham lige. Alting er eksploderer omkring os. Yay. Hvor er hun? Det her han af. Så. Kan vi ikke gøre det? Sådan der. I've never used this much. You might want to hang on to something. Det er skalet ud. Sker der et eller andet? Ja, det siger du ikke. Hvor fanden? Hvor fanden er vi? Vi er lige ude for Sanctuary. Prøv at kigge. Nå, det er. Og det ser helt galt ud, det der. Ja. What the fuck? Nu flyver den sin vej, tror jeg. Ja. Og ja. Glind bevæger sig over mod os. Hov. Okay. Fuck fedt. Ja. I know you're angry at me right now, but we don't have a lot of time. I'll explain everything. Just get to the fridge. It's the only way to reach the highlands. I detect the might have faith. Hun er en skank. Ja, det er der små der. En skank. For jætteren. Oh. Det er ikke en skank. Det er en skank. Ja. Hey y'all, welcome to new and improved Catch a Ride. Now with 47% more than 26% death annually. That is devil last year long term. Woo. I love the way you both have this just up and trusted angel. Never occurred to you that she was more than Kører bare lidt galt. Jamen jeg vender mit kort på hovedet. Hopper du igen igen? Det kan jeg ikke. Nå. Ja. Så vi skal op her. Ja, drej der. Øj, så er der sådan nogle fjendtlige ting her jo. Det kan det ikke være bekendt. Det løber bare op så. Jeg leger lidt. Og nu er 6 HP. Løb. Fejler en random sted hen. New meeting, kom og lad med mig. Kom og lad med mig.